Vidste du, at der var en cykelsmed på Overbyvej? Nej, det gjorde jeg ikke. Kan du fortælle mere? Jo, det kan jeg da. For eksempel boede der en pige, der hed Marie Mose, og hendes mand boede der også. Det var de første, der boede der. Jeg tror vist også, det var dem, der byggede det. Okay, spændende. Efter Marie Mose og hendes mand boede der, flyttede der en ind i huset, der hed Marius Rasmussen, og boede der sammen med sin kone Alma og deres 2 børn. Okay, må jeg høre lidt mere om Marius? Ja, Marius indrettede cykelsmedsbutikken i den ene ende og havde reparationsværksted i et udehus. Cyklede man også til skole dengang? Ja, man cyklede til skole nogle gange, men det var ikke alle, der havde en cykel. Ja, var der da nogen, der ikke havde en cykel? Ja, der var nogen, der ikke havde penge til det. Okay, men ved du, hvornår butikken lukkede igen? Marius solgte butikken i 1953 til en mand, der hed Jens Hansen, som flyttede butikken ned på Overbyvej 20. Okay, så ved jeg det. Skal vi gå videre? Ja, det er en god idé. Kom.